Hej. Hej skat. Har du en god dag? Nej, jeg har fået 4 i matematik. Er det rigtigt? Ja. Ej, det er kraftigt for dårligt. Jeg hader det nye lærer. Du ringer kraftigt til min dansklærer. Ja. Velkommen til jer, Bjarke og Dorte, til ekstraordinært skolehjælpssamtale. Jeg kunne forstå på dig, Dorte, i telefonen, at du gerne vil snakke om Bjarkes matematikkarakterer. I forhold til, at vi har fået en ny lærer, Carsten. Kan du lige uddybe, hvad problemet er? Ja, det kan jeg meget sagt. Og problemet er meget tydeligt. Det er, at den nye lærer, han fejlbehandler min søn. Og det har en rigtig dårlig karakter, selvom min søn han er så god, som han er. Altså, jeg er utrolig intelligent. Jeg er helt enig med dig i, at Bjarke faktisk er rigtig klog dreng, især i vores matematik. Problemet ligger lidt i, at det ikke alle opgaver er løst. Og jeg er nødt til at give Bjarke 4 den her gang her, fordi jeg har taget gennemsnittet de sidste 3 afleveringer, jeg har lavet. Og der har niveauet været til 4-tal. Og det er ikke fordi, at det faglige niveau det halter, det er mere fordi, at det er mængden af løse opgaver, der halter. Hvad mener du med det? Du kan se, at jeg har taget sidste opgave med her fra sidste matematikaflevering. Og der kan du se, at opgave 3, 4, 5, de er overhovedet ikke blevet løst. Og hvis der ikke er nogen besvarelse til opgaverne, så kan jeg selvfølgelig ikke gå ind og give en højere karakter end det. Ej, men kunne det måske også noget at gøre med, at det er dig, der underviser, når du måske er fejlet i at undervise ham, der han faktisk ikke forstår, hvad det er, han skal gøre. Samtidig med, at jeg ved, at lærerteamet har haft dårlig kommunikation. Han har haft 3 afleveringer fra den sidste uge, og lige oven i hinanden, og det synes jeg er virkelig dårligt planlagt, fordi at, hvordan skal min søn kunne sidde og prioritere sin tid på 3 forskellige afleveringer, når han i forvejen måske har svært ved at løse opgaver. Det vil også snakke om lærerteamet, og det er vi rigtig ked af, at vi har fået lagt alle opgaverne i forholdsvis dansk matematik og fysik kemi oven i hinanden. Og det skal vi selvfølgelig blive videre til i fremtiden. Det skal lige påpeges, at den matematikker, man lægger op, den har en måned til at løse hver gang. Du får en måned før, at den er til, eller får den op på nettet. Det er bare med at lave den før. Men altså, dengang, at de havde Lars, ikke, som vi jo holdt så meget af hjemme hos os, ikke, der var der jo aldrig de problemer. Altså, der var det jo på samme måde, at jeg havde aldrig nogensinde noget kritik fra ham overhovedet, og han fik kun gode karakterer, og der var aldrig andet end ros. Ja, det er også helt fint, men det er bare i mine timer modsat Lars, der gør man så fortjent af sine karakterer. Nu er det jo ikke Lars, der er lærer her i psykologi. Nu er det dig, Carsten, og det lad os lige vende tilbage til, hvad det er, vi snakker om, og det skal ikke være Carsten, det skal være dig, Bjarke. Og så har jeg hørt, at du startede til fodbold. Ja, det er han. Vi skal lige høre det fra Bjarke selv. Jeg startede her efter sommerferien sammen med nogle venner 3 gange i ugen, så træner. Så det er noget, du bruger meget tid på? Ja, det gør jeg. Og så har jeg jo selvfølgelig også stadigvæk skak i weekenden. Ja. Er der noget andet, du ellers bruger din fritid på her? Så jeg hænger stadigvæk meget ud sammen med Myrten og Kasper og Helene. Det skal altså også lige siges, når man er ung i den her lejse, skal man også have tid til fritid. Dengang jeg var på hans alder, der gik jeg altså både til sang, ballet og blokfløjte. Og jeg havde stadig tid til at kunne være aktiv i timerne og følge med, og jeg fik altid gode karakterer. Ja, altså selvfølgelig skal du have tid til at lave ting i din fritid, Bjarke, det skal vi alle sammen have. Men det handler om prioritering. Den med prioritering i tid. Det kunne være, at du skulle løse dine opgaver først, og så bagefter gå ud og spille fodbold. Eller bruge en time om ugen. Her på skolen har vi jo også lektiefag, og der ved jeg, at du, Carsten, er tirsdag og torsdag. Ja. Og jeg ved, er det også rigtigt, at I forstået, at Morten kommer en gang imellem og får hjælp til noget? Morten han er fast hos os. Så Bjarke, var det noget, du kunne være interesseret i at tage på lektiecafé sammen med Morten? Ja. Det synes jeg er en god idé, det synes jeg. Om 2 uger, så mødes vi igen til skolehjælpssamtale. Og så kan vi jo lige passende følge op på, hvordan det er gået med lektielæsningen og afleveringerne og så videre. Og så glæder jeg mig til at se dig på onsdag. Ja, super. Han er jo en tjek, han er sammen.